Her i dag har vi haft en åbning af Evis lynladestation, som ligger i Københavns Lufthavn. I og med, at der er kommer flere og flere elbiler på vejene, så er der en større efterspørgsel efter at få nogle flere lader rundt omkring, når bilister er på farten. Og særligt lynlader er der stor efterspørgsel efter. Der har Evi så lavet et godt samarbejde med Københavns Lufthavn, hvor Evi skal med til at udvide hele ladenetværket i Københavns Lufthavn. Det vi har valgt med infoskærmene, det er, at vi har mulighed for at kunne kommunikere ud til bilisterne. Det vi tager udgangspunkt i, det er, at bilisterne de bruger omkring 20 minutters tid på ladestationen, mens de lader bilen. I de 20 minutter har vi som virksomhed mulighed for at eksponere bilisterne for nogle forskellige budskaber. Det har været et rigtig godt samarbejde. Det er mig, der har koordineret med Jesper til at starte med, hvor vi fortalte om, hvad vi havde brug for og hvad vores ambition var. Og Jesper var god til at prøve at finde en løsning til, hvordan vi kunne prøve at få det her til at passe ind. Det, der er en fordel ved ViewNet-systemet her, det er, at Evi har hovedsæde i Kolding. Så vi sidder i marketingafdelingen i Kolding og kan lave alle de budskaber, vi egentlig vil på skærmene. I ladestationen i København, der kommer vi ikke bare lige over hver dag, så derfor har vi mulighed for at styre det hele centralt fra Kolding.